Hjertelig velkommen til webinaret Fordøjelse, søvn og bevægelse set fra et Human Design perspektiv. Jeg hedder Stine, og jeg er dybt passioneret omkring Human Design og elsker det her meget præcise og sådan dybt transformerende værktøj, der virkelig har gjort en stor forskel i mit eget og i andres liv. Noget af det, som jeg elsker ved Human Design, det er, hvor tydeligt det fremgår af vores chart, at vi alle er vidt forskellige, og at vi fungerer og trives på hver vores måde, og også at vi er skabt til at mærke på vores egen krop, hvad det er, der er korrekt for os, at vi ikke er skabt til at følge ydre autoriteter, og at det er tid til at tage poweren hjem til os selv. For dig, der sådan bliver nysgerrig på mere omkring Human Design, så udbyder jeg både skriftlige og sådan online 1-til-1 readings, og så udbyder jeg en uddannelse som Human Design Guide, hvor du lærer at kunne læse dit eget design, men også din families og din kunders design. Uddannelsen, den har fokus på både børn og voksne, da jeg har sådan virkelig en stor drøm om, at Human Design det en dag kommer på skoleskemaet, sådan så alle fra barns ben af lærer at forstå de her dynamikker, der udspiller sig mellem mennesker, og forstår, at vi alle fungerer og trives og indtager læring med mere på vidt forskellige måder. I forhold til det her webinar, så skal jeg lige komme med sådan en disclaimer i forhold til, at jeg er ikke læge eller ernæringsekspert osv. Det her, det er udelukkende min egen holdning, og så selvfølgelig kombineret med et human design perspektiv. Allerførst, for at det her det overhovedet giver mening for dig, så kunne det være en idé, hvis du lige har fundet dit chart, og eventuelt også hele familiens charts frem. Og her, det er lidt forskelligt fra hjemmeside til hjemmeside, hvad man får med af information. Men det, der er vigtigt, det er, at du også kender din digestion, eller determination hedder det også, og cognition, eller strongest sense, bliver det også kaldt nogle steder. Hvis ikke du har de oplysninger, så sæt mig lige på pause, og så kan du eventuelt gå ind på den hjemmeside, der hedder myhumandesign.com, og så klik på Discover My Chart, så finder du oplysningerne frem. Gennem årene, så er du jo sikkert blevet bombarderet med råd og holdninger og overbevisninger fra både officiel side, fra ernærings- og træningseksperter, fra dine forældre, lærere, venner osv. Men spørgsmålet er jo, om de også er korrekt for dig. Og nogle af de her sådan, råd, som du sikkert har hørt, det er alt det her med, at du skal sidde ned, når du spiser. Det er godt at spise et solidt morgenmåltid, du skal spise varieret, du skal spise din aftensmad, før du kan få dessert. Du skal helst ikke spise efter klokken 8 eller klokken 6, eller hvordan det er. Du skal gå mindst 10.000 skridt hver dag. Og det er bedst, hvis man falder i søvn hurtigt. Og hvis man er et par, jamen, så skal man jo selvfølgelig sove i samme soveværelse, fordi ellers må der jo være noget galt i forholdet. Og ja, du kan sikkert komme på mange, mange flere end dem, som jeg lige har nævnt her. Allerførst, så skal du huske på, at hverken jeg eller Human Design har sandheden. Så uanset hvad jeg fortæller i dag, så mærk ind i, om det føles sandt for dig. Jeg håber selvfølgelig, at du går til det her med sådan et åbent sind, men det er stadigvæk dig, der har svaret. Min pointe her, det er heller ikke at gøre de her velmenende råd, holdninger og overbevisninger forkerte, fordi der er helt sikkert noget af det, der føles rigtigt for dig, men mere for at skabe sådan en øget bevidsthed omkring, at vi alle er forskellige, at vi alle har forskellige behov, og at bare fordi en autoritet siger noget, så er det ikke nødvendigvis det, der er bedst for lige præcis dig. Og så skal du lige være opmærksom på dit chart, jeg kommer ind på de her pile oppe i toppen, rundt om personen, oppe i toppen af chartet. Plus at det, der hedder digestion og cognition, det er noget, der hører under de her pile her. Og de her pile, de er altså meget afhængige af det korrekte fødselstidspunkt. Så de kan ændre sig. Retningen på pilene kan for eksempel ændre sig, hvis du er født 5 minutter før eller efter. Så mærk
lige ind i, om det resonerer med dig. Hvis nu du ikke kender dit helt præcise fødselstidspunkt, så mærk lige ind i, om det resonerer med dig, det som jeg fortæller. Og det skal du selvfølgelig under alle omstændigheder alligevel gøre. Men bare lige så du er opmærksom på det. Hvis vi starter i forhold til søvn, og vi starter ud med typerne. Hvis du er generator, eller dit barn, eller nogen i din familie er generator. Generators er skabt til at vågne frisk om morgenen, og have masser af energi i løbet af dagen. De er skabt til at bruge al deres energi, sådan så du nærmest falder i søvn, så snart du rammer puden. Her der kan det være en god idé, det her med at droppe den faste sengetid, også hvis det er børn. Det er meget vigtigere, at al energien er opbrugt, fordi det sikrer dig, at du sådan hurtigt falder i søvn og får en regenererende nattesøvn. Hvis du har svært ved at sove, så kan du spørge dig selv, om du får brugt din energi på en tilfredsstillende måde i løbet af dagen, om du skal bevæge dig mere, om du skal være mere social, og hvad der sådan vil give dig følelsen af at have brugt al din energi, når du skal sove. Og her der taler vi altså ikke om mental energi, vi taler om fysisk energi. Og hvis du sådan går og er træt i løbet af dagen, så spørg dig selv, om du laver noget, du er passioneret omkring, noget der giver dig energi. Generators er skabt til at følge deres lyst og passion. Det er det, der genererer energi for jer. Så det er så vigtigt, at det er lyst betonet, det du laver. Og så også spørg dig selv, om du er god til at sætte grænser. Det kan generators godt have et tema omkring det her med at få sagt nej, selvom at I nogle gange får sagt ja, selvom I egentlig mener nej. Og hvis vi springer videre til Manifesting Generators, her gælder det samme som hos generatoren, men der er dog den forskel, at du har brug for at give lidt ned, inden du skal lægge dig til at sove. Du har mere energi end generatoren, og nogle gange kan der være mere fart over feltet hos dig. Så for at din krop ligesom kan følge med, for at den ikke sådan ligesom, så forestiller dig en, der har sådan her sindssygt meget fart på, og så lige pludselig, nu skal du bare sove. Altså, kroppen har lige brug for, at du sådan lige giver dig selv noget tid til at give ned, sådan, så der lige kommer lidt ro på kroppen, inden at du sover. Og her der kan du for eksempel skrive noget dagbog, eller lave noget kreativt, eller bare gå en stille aftentur, tage et kappebad, et eller andet, der sådan får dit energiniveau til at der kommer lidt ro på kroppen. Og så i forhold til projectors, manifestors og reflectors. Du har brug for at få op til en time tid, før du skal sove, hvor du slapper af, og allerhelst liggende. Du har simpelthen brug for at ligge og få dagens oplevelse, dagens energi, andres energi ud af kroppen. Og der kan du for eksempel læse, skrive dagbog, lytte til lydbog, lytte til noget god musik, tage et varmt kappebad, eller hvad du nu kan lide at lave. Og så for alle typer, så gælder det faktisk, at det er bedst at sove alene. Og det er jo lidt modsat normen at sige det, men det er altså her, at din krop den bedst regenererer. Når du sover, så mærker du stadig andres energi. Du tager stadig andres energi ind i de hvide områder i dit chart og bliver påvirket af den. For at du kan vågne op frisk og helt som dig selv, altså hvor du sådan er helt neutral i din energi, jamen så er det godt for din energi at sove alene. Og her gælder det især, hvis du er projekter, manifester eller reflektor, eller hvis du har en masse hvide centre i dit chart. Du kan sagtens være generator eller manifesting generator og kun have 2 farvede centre. Det gør jo, at du så har 7 hvide centre i dit chart, ikke? Så, og måske så mærker du en modstand på det, når jeg sådan nævner det, fordi det er jo hyggeligt at putte og være intim, men det er der slet ikke nogen tvivl om. Men det kan man jo også sagtens gøre først, og så ligge til at sove alene efterfølgende. Eller eventuelt gøre det sådan, at man gør det nogle gange om ugen, at så sover man sammen, og andre gange sover man alene. Men her igen, mærk endelig ind i, hvad der resonerer med dig, og hvad der selvfølgelig også kan lade sig gøre fysisk. Det er jo ikke alle, der har plads til, at man har hver sit soveværelse.
Hvis vi skal se på bevægelse og typerne, så generators, manifesting generators og manifestors. Du har brug for at få brugt din krop i løbet af dagen, hvis du er en af de her 3 typer. Og du har måske også brug for at dyrke en motion, hvor du sådan presser dig selv lidt. Hvis du er projekter, så har du ikke brug for så hård motion. Det er mere sådan, din krop er mere skabt til sådan yoga, dans, gåtur eller motion, sådan med korte perioder af høj intensitet. Du mærker andres energi rigtig meget, så mærk efter, om holdtræning er godt for dig, eller om det er bedre for dig at gøre det alene eller sammen med en ven. Fordi du kan have svært ved det her med at mærke, hvornår nok er nok. Og så skal det siges, at du kan sagtens være sportsstjerne og være projekter. Serena Williams, tennisstjernen, hun er for eksempel projekter. Her der er det bare enormt vigtigt at ære dine grænser og mærke efter din energi. Og hvis du er reflektor, så har du heller ikke brug for den her hårde motion. Det er mere også de her blidere motionsformer, yoga, dans, gåtur eller motion med sådan korte perioder af høj intensitet. Så i forhold til bevægelse, altså det skal siges, at det er jo forskelligt. Du kan godt være, altså vi har jo forskellige dele i vores chart, og du er jo hele dit chart, ikke? Så hvis jeg siger noget om generators, så kan der godt være noget andet. For eksempel nu kommer jeg ind på pilen her, som lidt peger i den modsatte retning. Så der skal du mærke ind i, hvad der resonerer bedst med dig. Men vi starter her med at se på den nederste pil i venstre side. Og hvis den peger mod venstre, så har du brug for at bevæge kroppen mere konsekvent, helst på daglig basis. Det behøver ikke at være sådan en konditionstræning. Det kan for eksempel bare være at gå en tur og dyrke yoga og så videre. Men din krop, den har brug for noget mere bevægelse. Peger den mod højre, så har du ikke nødvendigvis brug for at bevæge kroppen dagligt. Gør det, når du føler dig inspireret til det, har lyst til det, eller føler et behov for det. Hvis du har et defineret rodcenter, så har du sådan en god evne til at håndtere stress og pres. Men rodcentret er også et meget stærkt motorcenter. Hvis du føler dig stresset, jeg fik lige en tus i halsen. Hvis du føler dig stresset, så er det faktisk godt for dig at få det svedt ud og få rørt din krop. Og her, det er jo sådan lidt modsat. Nu er jeg for eksempel også uddannet stresscoach, hvor vi lærte, at hvis man er stresset, så er det ikke så godt med motion, så skal man holde igen med det. Men der vil jeg sige, at hvis du har et farvet rodcenter, så er det altså en god idé at få den her stress ud gennem din krop. Og det kan jo bare også være gåtur. Det behøver ikke at være noget, hvor du presser dig selv helt vildt. For eksempel så er det godt det her med at få noget af din energi ud gennem benene. Og også hvis du har et farvet egocenter, så er det også godt at få rørt din krop på daglig basis. Så springer vi over til mad, til fordøjelse, og i forhold til din type generators og manifesting generators. Du skal spise det, du har lyst, du kan mærke, du har lyst til. Det, der giver dig glæde og energi. Og her der skal du følge din mavefornemmelse. Og din mavefornemmelse, den er meget knyttet op. Altså det, der aktiverer den, det er ja-nej spørgsmål. Så hvis nu jeg spørger dig, har du lyst til sushi? Hvis du så kan mærke et ja, jamen så er det, du skal spise. Hvis du mærker et nej, så lad være. Hvis du er projekter, du mærker nemt andres behov, så vær opmærksom på, at du ikke får overspist, når du for eksempel, når du er sammen med især generators og manifesting generators. Det er meget naturligt, at man kan komme til det, at man mærker et større behov for at spise, simpelthen fordi man mærker deres energi. Så mærk efter, hvad dit behov er. Generelt så har projectors også en lidt mere sensitiv krop, så det kan være en god idé det her med at spise lettere måltider. Og hvis jeg lige skal knytte en kommentar også i forhold til det med motion.
at der er det også en god idé for at undgå sportsskader, det her med, som jeg nævnte, tag de her, altså du er sprintertypen frem for maratonløberen. Så det her med korte perioder med høj intensitet, frem for noget, hvor du presser dig selv over længere tid. Din krop er mere sensitiv, og du kan nemmere blive udsat for sportsskader, hvis du presser på. Men så hopper vi lige ned til reflectors og manifestors. Hvis du er en af de typer, du mærker også nemt andres behov, så vær opmærksom på, at du ikke får overspist, når du er sammen med generators og manifesting generators. Mærk endelig ind i, hvad dit behov er. Så skal vi se på pilene og mad, og her der hopper vi op i toppen i venstre side. Og hvis den øverste pil til venstre, den peger mod venstre, så har du det, man kalder en aktiv hjerne. Din hjerne, den har brug for konstant energi, så du har brug for at spise ofte. Altså morgenmåltid, frokost, aftensmad og mellemmåltider. Og det kan også godt være, at du sådan, foretrækker at have faste spisetider. Her, altså når jeg siger, at du skal spise ofte, her, det handler ikke om at spise meget, men det er mere det her med, at du sådan hele tiden har dine depoter, de er fyldt op. For eksempel sådan noget som fastekure, det er ikke sundt for din krop. Altså det lukker bare ned for din hjerne, for din indlæring og for din fordøjelse, så det kan i hvert fald ikke anbefales. Og så altid have snacks til rådighed, om det så er nogle nødder i tasken eller et eller andet, sådan, så du hurtigt kan få tanket op, når du mærker, at der sker et dyk i energien. Hvis den her øverste pil, den peger mod højre, så har du ikke brug for at spise konsekvent. Den ene dag, så er du måske sulten fra morgenstunden af, og den næste dag, så er du måske først sulten kl. 14. Så spis, når du er sulten, og drik, når du er tørstig. Og du bliver faktisk sådan dvask og urblagt, hvis du spiser, når du ikke er sulten. Det lukker mere ned for dit system, end det gavner. Og så skal vi se på det, der hedder digestion, altså din fordøjelse. Og din fordøjelse, den fortæller noget om, hvordan du bedst fordøjer mad, men også information, altså hvordan du bedst fodrer din hjerne. Og der findes 12 forskellige typer af digestion. De første 6 af dem, de handler om måden, du spiser på, og hvad det er, du sådan foretrækker at spise. De 6 sidste typer, de handler mere om sådan de miljømæssige betingelser, som du spiser eller fordøjer i. Og i en familie, så kan nogle af de her typer jo altså godt komme lidt i konflikt med hinanden, fordi de har lidt modsatrettede behov. Så her må I være kreative for at tilgodese alles behov. Og samtidig så er der også nogle af de her typer, som vores nuværende skolesystem jo sådan desværre ikke helt er indrettet til at opfylde. Hvis vi starter med det, der hedder consecutive, det er sådan, den hører til en af de ældste typer af fordøjelse, og det var, altså hvis du forestiller dig dengang, hvor man sådan fandt nogle bær, så spiste man dem, eller også fangede man en fisk, og så spiste man den. Du foretrækker nok at spise en slags mad ad gangen, altså det kan være, så spiser du først alle dine gulerødder, så spiser du kyllingen, og så til sidst spiser du ærterne. Og du kan heller ikke lide det her med, hvis de forskellige ingredienser bliver blandet sammen, eller at de sådan, for nogen, så kan de heller ikke lide, at de rører hinanden. Hvis du har alternating, den type, der hedder alternating, den hører også til en af de ældste typer fordøjelse. Du foretrækker også det her med at spise få madvarer ad gangen, men du kan godt springe lidt mere, altså så spiser du måske først lidt gulerødder, så lidt kylling, så lidt gulerødder igen, og så noget ærter eller så videre. Og du kan heller ikke lide det her med, hvis nogle tingene bliver blandet alt for meget sammen. Så er der det, der hedder open taste. Du spiser det, du kan lide, sådan meget konsekvent. Du har sikkert ikke noget imod at spise det samme, sådan morgen, middag og aften. Og når du bliver træt af det, så vælger du måske en ny morgenmad og spiser det for en periode. Du er meget sådan åben i forhold til at prøve forskellige mad, og så spise det, som du kan lide. Hvis du har closed taste, så har du en meget selektiv smag. Altså du ved sådan,
instinktivt, om du kan lide maden, før du nærmest har fået den ind i munden. Og du spiser det, som du kan lide, sådan meget konsekvent. Når du bliver træt af en slags morgenmad, jamen så vælger du en ny, og så spiser du den i en periode. Og her der kan man jo godt, jeg har for eksempel den her close taste, og jeg har sådan mange gange igennem årene tænkt, jeg skal spise meget mere varieret. men for mig så har det været sådan, jamen hvis nu der har været en eller anden type salat, et eller andet salat med noget kylling og avocado, eller hvad det nu kan være, som jeg sådan, det er bare lige det, jeg har lyst til. Så kan jeg sagtens skulle spise den samme type salat flere uger i træk nærmest. Og det er korrekt for mig. Så for mig så har det været sådan helt befriende at finde ud af, fordi jeg hele tiden har gået med den her, du skal spise varieret, ikke? Men det er altså forskelligt, hvad vores krop den bedst kan lide. Eller bedst fungerer under, ikke? Så er der det, der hedder hot thirst. Og her, dit system, altså din krop, det bliver hurtigt koldt, så du foretrækker nok det her med at spise eller drikke noget, der har kropstemperatur eller derover. Så er der den, der hedder cold thirst, som er den modsatte. Dit system, det bliver hurtigt varmt, så du foretrækker nok at spise og drikke noget, der ligesom køler dig ned. Får du serveret varmt mad, jamen, så kan det også være, at du foretrækker at lade det køle helt af først. For eksempel babyer kan for eksempel opleve, når de bliver ammet, at de får udslæt på halsen, hvis de har den her cold thirst. Simpelthen fordi at modermælken, den er jo forholdsvis varm. Så her, hvis man for eksempel oplever det med sin baby, jamen, så kan det være en fordel simpelthen at holde lige og mælke ud, og så måske sætte det lidt på køl, og så give det på flaske. Så er der det, der hedder calm touch, og du har altså brug for noget ro, når du spiser. Og spis gerne sammen med rolige mennesker. Hvis du skal et sted hen, hvor du ved, at her vil der være meget hektisk, og et sted, hvor I måske skal spise sammen, jamen, så kan det måske være en fordel for dig at spise noget mad derhjemme først, i rolige omgivelser, og så tage ud, og så måske bare lige nippe lidt til tingene, når du er derude. Så er der den, der hedder nervous touch. Hvis du har den, jamen, så har du brug for at blive stimuleret, når du spiser. Det kan være, at du elsker at spise også, når du er på farten, altså når du går over eller er på farten. Der må godt være sådan en lidt buzzing energy omkring dig. Det er sådan ligesom med til at aktivere din fordøjelse og din måde at indtage læring på. Så hopper vi videre til det, der hedder high sound. Du har altså brug for noget lyd, når du spiser. Du elsker nok det her med at høre radio, musik, eller at tv'et det er tændt, når du spiser. Her der er for eksempel det her med de dybe samtaler. Det kan være en idé at springe dem over og gemme dem til et andet tidspunkt. Og hvis nu, hvis nu du er i et sted, eller sidder i en familie for eksempel, og du har det her high sound, og det er ikke noget, som passer ind i familien, så kan det måske nogle gange være en idé at simpelthen tage nogle høretelefoner på, og så lytte til din yndlingsmusik, hvis nu dem omkring bordet ikke gider at høre på det. Så er der den, der hedder low sound. Du har brug for, at der sådan er stille, eller i hvert fald sådan noget lavt, blidt musik i baggrunden, når du spiser. Og hvis du er et sted, hvor der sådan er meget støj, så kan du eventuelt tage sådan nogle, et par støjreducerende høretelefoner på. Så er der den, der hedder direct light. Du er nok mest sulten og foretrækker sådan dit store måltid, når der sådan er sollys til stede. Og om sommeren, så kan det jo sådan spænde over hele dagen, ikke? Hvorimod om vinteren, så er du måske mest sulten midt på dagen, på det tidspunkt der, hvor solen titter frem. Så for dig, så kan det godt være, at du har tendens til at tage lidt mere på om sommeren, fordi at der er bare et større spænd af timer, hvor at du ligesom kan spise.
Og om vinteren, jamen, så kan det være, at du måske nærmest taber det lidt, fordi der er ikke lige så meget sollys. For dig så elsker du at sidde tæt ved vinduet eller udenfor, hvor solen og sådan det naturlige lys, det kan aktivere din fordøjelse. Så er der den modsatte, som hedder indirect light. Din fordøjelse, den aktiveres, når solen er gået ned, eller når du sidder i sådan noget lidt indirekte lys. Du er derfor sådan mest sulten om aftenen, eller måske om natten. Og det kan også være for eksempel babyer, som har den her, jamen det kan være, at din baby altid vågner om natten og vil ammes, fordi at den har den her. Så det kan i hvert fald være en forklaring på det. Om sommeren, så spiser du måske derfor mindre, end du vil gøre om vinteren, hvor du ligesom om vinteren, jamen der er jo mere mørke, ikke? Så her der er et større tidsrum, hvor du ligesom kan spise på. Så hopper vi videre til det, der hedder cognition. Og der findes 6 forskellige typer af cognition. Hvis du har den, der hedder smell, jamen så er det din stærkeste sans, det er lugtesansen. Så virkelig gå efter det, der dufter godt. Det, der ligesom piger din lugtesans. Spis det, der dufter godt, og hvis ikke du kan lide lugten, jamen så er det heller ikke godt for din krop. Hvis du har taste, jamen så er det smagssansen. Altså ligesom, du kan ligesom forestille dig, det er sådan, får lyst til sådan at smage, altså det med alt. Sådan, kan du lide den person, har du lyst til at spise den person, der står over for dig, så er det en person, der er god for dig, ikke? Altså, eller er der sådan, der er noget, der ikke smager godt her, jamen så er personen heller ikke god for dig, ikke fordi du skal spise personen, sådan i bogstavelig forstand, men her der handler det altså om at spise det, der smager godt, og smager det ikke godt, jamen så er det ikke godt for din krop. Så er der det, der hedder outer vision, og det er jo synssansen, og her er æstetik, meget svært ord, det er meget vigtigt for dig. Så her der kan det være, altså arrangere din mad flot, brug eventuelt noget pænt service, dæk op med du og lys, hvis du er til det. Virkelig kreds om din synsans, aktiver din synsans. Og så er der det, der hedder inner vision, som jo er det helt modsatte. Altså for dig, så sker der rigtig meget i din indre verden. Og hvis du altså for dig, så kan det nogle gange være en idé simpelthen at lukke øjnene, når du spiser, fordi det bringer noget, det bringer dine andre sanser i spil. Og der sker altså noget, du har sådan en livlig indre verden, og der sker altså noget for dig, når du lukker dine øjne. Så er der den, der hedder feeling, altså følelser. Du er sådan meget sensitiv i forhold til lyd, elektronik, lugte og smage. Og her handler det også meget om energien i rummet. Altså der skal være en god feeling. Hvis energien i rummet er forkert, jamen så stol på det og spis et andet sted. Så er der den, der hedder touch. Her er det mærkesansen. Du sanser meget med dine hænder. Så hvis du er ude at handle, jamen så mærk eventuelt på råvarerne i supermarkedet. Måske ikke lige kødet, men så måske grøntsager og frugt og sådan noget. Og hvis muligt, jamen så spis gerne med dine hænder. Selvom Emma Gade nok ikke vil være helt med på den. Men du har altså noget med din mærkesans. Det skal føles rart. Og så husk at mærke ind i din sandhed. Som sagt, så mærk endelig ind i, hvad det er, der føles rigtigt for dig. Det er kun din krop, der ved, hvad der er korrekt for dig. Så vil jeg bare sige tusind tak for nu. Det her, det er jo kun en brøkdel af det, som Human Design det kan vise om dig. Hvis du er nysgerrig på at lære mere om Human Design, så udbyder jeg som sagt også den her uddannelse. Det er en online 10 ugers uddannelse, hvor du bliver Human Design Guide. Og uddannelsen, den henvender sig til dig, der ønsker at finde ind til kernen af dig selv og leve autentisk derfra. Den er for dig, der sådan er træt af at overforbruge din energi og føle, at hverdagen er en kamp, og som ønsker mere overskud, glæde, passion,
indre fred og succes her i livet. Den er også for dig, der arbejder med mennesker, altså arbejder med børn eller med voksne, og som ønsker at se dine klienter, dine kunder, din familie på et dybt plan, sådan så du kan støtte og guide dem til at leve så autentisk som overhovedet muligt. Og her på uddannelsen, der får du sådan, der er løbende sparring, så du har mulighed for løbende at stille spørgsmål og blive sparet i forhold til det, du lærer. Hvis du er nysgerrig, jamen, så er du meget velkommen til at se mere på stinevestergaard.dk. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak for nu.